Kommst du, Jonas? Wir haben ja Walter, einen oder anderen Mann, haben wir verlieren mit. Abiel! Holy no! Clint! Du sørger altså lige for at få nogen her op, og så overkræfter vi ikke det her pis. Rigtig det der! Hvad laver? Ja, fuck, skal der ske? Kom igen, Carl Erik Forsberg, kom nu, gutter. Kom igen, Ejkøbing. Fuck, hvor har jeg ringet, mand. Så gør jeg det, Akne. Gør det, Akne, for at se. Jeg er bange for, at der kommer et eller andet. Hvor? Kom nu, Mads. Kom, Mads. Sådan, forlad. Oh, vold. Det kan vores. Godt, Jonas. Kom, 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 kom,
Hello, it's me. I was wondering if after all this is the right for me. And we were younger. Kæft, kan fuck det. Ja, skal vi gøre det? Kom med beat. Jeg har bollet din mor, det var i går. Okay. Det kommer på video. Usain, vil du komme og filme? Det er super sjovt. To think of you, I want to be your lady, lady. Det er Frederik, jeg kan. Jeg hader film. Kom nu ind! Det er sikkert, jeg har fået det. Hvordan kom du derop? Igennem holdet derovre. Frederik! Der er jo kun 20 minutter tilbage på den her. Ja. Klint, det kan jo lige... Stod du fucking dampvaren med bare film? Vil du komme bare? Hvor snart du har brugt? Vil du sige noget til mig? Ja, så husk at bytte lidt mere aften nu. Ja, ja, om 4 minutter kommer jeg. Super. Jeg kommer Hussein, så er det blevet. Kom dig, Bjørn! Hvis det bliver Hussein, så drejer kameraet altså ikke. Kom nu! Kom nu, kom nu, kom nu! Ahmed! Kom, drenge, frem! Kom nu, Hussein! Bjæl. Kom nu, gutter, bevæg jer!
Det er en lille vandstange! Vi er klar med Jonas, du har masser af plads. Nej, jeg skal ned. Jeg skal ned og have nogle piller. Kom, vi ligger tæt! Kom ikke på den! Hey, hey, kom ind! Vend den! Vend den! Kasper! Det er godt spille, Kasper! Kom ind i boksen! Prøv det! Ja! Det er godt, Kasper! Det er godt, Kasper! Det er godt, Kasper! Hvordan kommer jeg derop? Du går bare. Fuck, hvor er det ringe, mand. Jeg kom. Jeg skal lige ned og tage nogle piller. Du må spørge en af de andre, hvis du kommer op. Hvordan filmer jeg? Du tæt på markeringen. Skal man også kommentere? Hvad siger du? Skal man også kommentere eller sådan noget? Stille. Du skal bare pege kameraet hen mod bolden. Mathias! Kom, markering! Kom! Hvor skulle Mikkel hen? Jeg kommer igen.
fremad! Han er der igen, han er der igen! Det er godårligt at vende spillet! Kom, Gasse! Kom, bakke, bakke, bakke! Tobias, spil med! Det er godt, Tobias! Kom nu, Gasse! Klint! Klædt, hvad betyder det, hvis der står 8 i min? 8 minutter, ja. Altså 8 minutter er tæt, den går ud, eller hvad? Nej, tæt eksploderer. Nå. Nej, jeg synes ikke, det er tæt på den. Nå. Nå, det er det, der foregår. Hvad? Yeah.
Kan han ikke tage den nu? Nej. Jeg går ud nu. Hvor langt tager du tilbage? 4. Ja, så bare tag den med nu. Du tager den, når der er 2 minutter tilbage. Hvad? Du tager den, når der er 2 minutter tilbage. Nej, du tager den, når der er 2 minutter tilbage. Kom op og hjælp mig med at tage den. Jamen, jeg kan ikke finde ud af, så du må gøre det. Han er med hjælp mig. Jamen, så kom herop og gør det. Husk det, er det dig nu? Husk det! Kom herop! Hvordan? Du tager den der lille, der er sådan en ting bag kameraet, du lige skal løbe tilbage, så kan du bare tage den op. Jeg tør ikke at gøre det. Jeg får for at bevæge sig foran bolden! Hvor? Det er knappen over til højre bærest. Højre bærest? Fuck, man! Slip op! Kom lige op og gør det, jeg siger til dig, jeg ikke finder det jo. Så lukker den, jamen det kan du godt finde.